i år er valget faldet på Roxar som årets spiller. Jeg giver en stor hånd. Tak, Klaus. Jeg kan bedst lide Danmark. Det liv, som jeg har nu. Altså mine veninder, min fodbold, min skole, min lærer. Jeg elsker det, og jeg vil aldrig miste det. Jeg vil bare glemme Afghanistan for altid. Nu har vi boet i Danmark i 4 år, men vi venter stadigvæk på at få afgjort vores asylsag. Hvor vi må. Der er under behandling, og der er ikke noget nyt. Ved du, hvad for en nummer lægger vi på? Nej, altså, det kan jeg ikke sige noget om. Så må du lige fortælle din far, at vi har spurgt til, hvor I har boet, så han lige kan følge lidt med. Jeg har været i en samtale med vores advokat. Jeg skal have en udtalelse om mig, så kan han give det videre til myndighederne, hvis I kunne hjælpe dem med det. Hvad synes I, hvis jeg bliver eller ej? Chi mega i khabara, chi mega i jahan. Ar khamar bawar na dar khodatan bibine. Ma fahme ke ma chara kam kishwar amade. Chi me khana az jan ma. Ay, bahan. Yak no ma amade bu turuz bajan ba khodat. Buro halishu bebar. گپی بود زدم وقتی جواب میده دیگه من چیکار کنم؟ جواب خوب نمیده. بهش بگو خودت گرفت زده ای. افغانستان دیگه بی سر پوش هست. The way that has like in Malibu kid at single long I speak for Abhal. Så kan det måske være min skud, at jeg ikke har gjort det rigtigt.